I hører det. Nu laver vi ægte vegansk bearnaisesauce. Sæt i gang, Henrik, og det gør jeg med det samme. Det vi skal bruge, det er 2 gange vegan blok. Det putter vi op i en gryde. Sådan der. Vi bruger vores grønne, naturlige sojadrik uden sukker. Stille og roligt skal den bare have lov til at hygge sig. En halv teskefuld salt. Vi kører nu bearnaisesauce i. Emulsionen er i gang. Det er den der lyd, vi godt kan lide. Nu skal vi have tilført noget estragon. Den får et lille stænk gul frugtfarve. Så jeg tilfører en lille smule santangum. Vi er ved at være i hus. Mine damer og herrer, ægte vegansk bearnaise. Lavet med naturlig vegansk blok og naturlig usødet sojadrik. Mangler bare kartoflerne og the burger. Men det finder vi på en anden dag.